Demens er den femte hyppigste dødsårsag i Danmark, og endnu er der ikke fundet en helbredende behandling. Samtidig så ved vi meget lidt om, hvad der virker inden for trænings- og rehabiliteringsområdet. Den demografiske udvikling viser, at endnu flere vil komme til at leve med demens, da høj alder er den væsentligste risikofaktor for at udvikle sygdommen. Næsten 90.000 danskere lever i dag med demens, og op mod 400.000 er pårørende til en person med demens. Jeg hedder Diana Schacktoft og er docent ved UCN. I min forskning der giver jeg borgere med demens en stemme, da det er vigtigt, at vi som samfund kan adressere deres behov og ønsker i forhold til f.eks. pleje, omsorg og rehabilitering. Jeg er optaget af at sikre, at de tilbud, vi udvikler, de er brugbare og relevante for personer med demens. Det betyder, at i min forskning der forsker jeg sammen med dem, som er berørt af sygdommen, i stedet for at forske om dem. I England har man flere års erfaring med at arbejde med patient- og brugerinddragelse, og derfor kan vi med fordel indgå i internationale samarbejder. Og det gør vi netop i et projekt, hvor vi arbejder omkring effektevaluering af kommunale praksisser, hvor jeg arbejder sammen med engelske forskere. I projektet der undersøger vi, hvilken betydning det har at gå til forskellige kommunale tilbud, og det vi kan se, det er, at det er vigtigt at have tilbud, der både udfordrer en kognitivt, men også giver mulighed for at møde andre mennesker. I det at møde ligesindede faktisk er rigtig positivt, fordi de forstår, hvordan det er at leve med demens. I et andet projekt samarbejder jeg med Aalborg Universitet, hvor vi bidrager til udvikling af en GPS-løsning. Her har vi afholdt brugerinvolverende workshops for personer med demens, deres pårørende og medlemmer af Alzheimerforeningen. Og det er for at finde ud af, hvilke behov ønsker de har. De fortæller, at det er vigtigt, at det er et hjælpemiddel for personer med demens i starten, for så kan overgå til at blive et hjælpemiddel for pårørende. For mig er det vigtigt, at personer med demens lever et meningsfuldt og værdigt liv, ligesom alle os andre. Derfor er det vigtigt, at vi samarbejder med praksis og laver anvendelsesorienteret forskning, så vi kan gøre en forskel for dem, som er berørt af sygdommen.